velkommen til vores første gæst i studiet. Velkommen. Hvad er dit navn? Goddag. Mit navn det er Fatonius Cecilinius. Ja. Goddag. Vi vil godt høre noget om, hvad for nogle opstande du har været med i. Ja. Jo, altså, jeg har jo været med i 2 slaveopstande. Og ja, jeg husker meget tydeligt den første. Det var i 140 før Kristus. Og ja, det var den første slaveopstand. Det foregik i Sicilien. Og det vi var simpelthen utilfredse med, det var simpelthen, at vi havde for dårlige levevilkår. Vi havde i evigheder blevet undertrykt af patricierne, og nu skulle det simpelthen stoppe det her. Ja. Ja. Men stoppede det så? Fik I gjort oprør? Fik I overtaget øen? Altså, ja, vi var tæt på. Men ja, så endte det så med, at de så, endte ved at besejre os. De satans roer. Ja. Men jeg har også hørt, at de ikke gav så lidt op. Nej, det er rigtigt. Det gjorde vi ikke. Nej, vi kom igen. Vi kom stærkt igen i den anden sicilianske slaveopstand. Ja, og det husker jeg også meget tydeligt. Det foregik jo i 104 før Kristus. Ja, det var jo faktisk, der var vores mål jo byerne. Så vi fik faktisk støtte af byslaverne. Men ja, vi fik desværre ikke overtaget nogen af byerne. Men vi blev så endt med at blive besejret. Ja. Hvad skete der så med jer, efter I var blevet besejret? Jo, det endte jo så med, at dem, der havde overlevet, blev så til gladiatorer. Og ja, og jeg var jo blandt andet en af de overlevende, så jeg skulle på gladiatorskole. Det var meget. Det lyder ikke så rart, men tusind tak, fordi at du ville komme her og fortælle om det i studiet. Mange tak.